Så Simbas spørgsmål i dag, det startede med en buket blomster. Patrick, han havde været så sød at tage en buket blomster med hjem til mig fra arbejde. Og det blev jeg jo selvfølgelig meget glad for. Nu tænker I så måske, at han havde gjort noget, han ikke måtte, og derfor synes han skulle give mig blomster i dag. Men det var faktisk ikke grunden. Han synes bare, at jeg trængte til noget smukt eller noget, der dufter dejligt på sådan en ganske almindelig tirsdag som i dag. Så det klager jeg selvfølgelig ikke over. Men når jeg får blomster ind i huset her, så sker der noget, som nærmest minder mig lidt om en regndans. Fordi Simba, han mener helt bestemt, at de blomster er til ham. Så når jeg tager buketten ud af papiret, og jeg putter dem i vasen, og de skal stilles frem, så danser den her store hankat rundt om mine fødder, og tror, at nu skal han til at spise de her blade og tygge i de her blomster, som jeg har fået. Og det er faktisk lige meget, hvor mange gange jeg fortæller ham, at katte ikke kan tåle blomster, og at hvis der er liljer i buketten, så skal vi snart til dyrlægen, for så bliver han forgiftet. Men nej, Simba, han ved ikke særlig meget om forgiftninger, så han er sikker på, at de blomster er til ham. Men ja, så resultatet af det er, at mine blomster, de aldrig kan stå i vindueskarmen. De kan heller aldrig stå på bordet. Nu er vores lejlighed godt nok meget lille, så det er ikke fordi, vi har meget bordplads. Men man vil jo gerne have sådan en smuk buket stående, hvor man kan se dem. Men mine blomster kan aldrig stå på bordet eller i vinduet. De skal altid op at stå helt på toppen af reolen. Fordi hvis jeg stiller dem på bordet, så går der kun et par sekunder. Så har jeg ikke nogen vase mere. Den er gået i 1000 stykker, og alle blomsterne ligger på gulvet. Og oven i buketten vil der helt sikkert stå en stor, grå kat og gnaske løs af de her blomsterblade. Ja, så Simba, han spurgte mig i dag. Ja, først var han meget interesseret i, hvorfor jeg fik de her blomster. Så han spurgte mig, er det en særlig dag i dag? Er det derfor, du får blomster? For han synes selvfølgelig, det er noget særligt, når der kommer den her buket ind i huset, som han kan lugte, og som han gerne vil bide i. Men jeg fortalte ham, at i dag er det bare en ganske almindelig tirsdag, og jeg har fået blomster, fordi Patrick gerne ville gøre mig glad. Men det fik selvfølgelig Simba til at spørge, om der så er andre dage på året, hvor man køber blomster, eller hvor man laver noget specielt. Så der kom jeg selvfølgelig til at tænke på mærkedage. Og mærkedage kan jo også være forskelligt fra kultur til kultur. Så jeg kom til at tænke på nogle af de mærkedage, vi har i Danmark, som man måske ikke har i andre lande. Og en af dagene er jo selvfølgelig grundlovsdag, som er om foråret, og er en dag, hvor vi fejrer grundloven, som er den lov, der ligger til grund for det danske samfund. Så vi har grundlovsdag, og så er der selvfølgelig mange andre dage. Der er jo rigtig mange fridage i Danmark. Vi har også en højtid, der er, højtid er måske så meget sagt, fordi det er ikke ligesom jul og påske, det er ikke nogen højtid i nogen religiøs forstand, men det er alligevel en tid på året, som mange børn i hvert fald glæder sig til, og det er fastelavn. Fastelavn kan bedst sammenlignes med Halloween her i USA, fordi at børn i Danmark til fast også klæder sig ud, så de tager en udklædning på til fastelavn. Og så går de også, det er i hvert fald den gamle tradition,
at de går rundt fra dør til dør og banker på døren. Og så nogle gange, ja, det er også traditionen, at de så synger en sang. Og hvis man ikke giver dem slik, eller traditionen siger boller, men det er børn i dag jo sikkert ikke tilfredse med. Men hvis man ikke giver dem slik eller nogle søde sager, så laver de ulykker. Eller de laver det, som man også kan kalde narrestreger. Så vi har en lille sang, der er en fastelavnssang, som børn kan synge, når de går fra dør til dør. Så fastelavn er ikke på den samme tid af året som Halloween. Fastelavn er, hvis jeg husker rigtigt, i februar, omkring februar, marts. Jeg mener, det er februar. Så jeg husker det selv, fra da jeg var barn, at det var lidt koldt, for eksempel, at have udklædninger på den tid af året. Det, jeg allerbedst kan lide ved fastelavn, det er fastelavnsbollerne. Det er nemlig nogle boller, eller nærmest nogle kager, som man bager til fastelavn, som har creme eller marmelade indeni, og de smager rigtig godt. Min mor, hun bager nogle dejlige fastelavnsboller, som jeg har prøvet at kopiere, men det er aldrig rigtig lykkedes mig, så de smager rigtig godt. Så måske kommer jeg til at tænke på andre mærkedage, men grunden til, at blomsterbuketten fik mig til at tænke på fastelavn, det er, at vi også har noget, der hedder et fastelavnsris, som er en del af fastelavnstraditionen. Og det er faktisk sådan en buket af grene, som man kan pynte med forskellige ting. Et ris, at rise nogen, kan også betyde, at man slår nogen, eller at man, ja, måske chatter lidt til dem med det her fastelavnsris. Så det har selvfølgelig også noget med de her narrestreger at gøre, som børnene laver, hvis de ikke får deres søde sager til fastelavn. Simba, han kan nok godt relatere til det her med, at man gerne vil have de ting, man nu engang vil have. For han kan i hvert fald ikke rigtig forstå, at han ikke må bide i blomsterne. I øjeblikket sidder han for eksempel her på gulvet og kigger op på buketten, og ville sikkert ønske, at han ikke var helt så stor og tung, for så kunne han måske hoppe op på reolen og få fat i den her blomsterbuket. Men det kan man altså ikke helt, når man er en lille smule gumpetung. If you would like to support my work making these recordings, please consider becoming one of my patrons by clicking the link to my Patreon profile in the video description below. Also, remember to like this video and subscribe to my channel for more. Thank you!